그렇잖아요. Sølvinder i duble mix. Det sidste år, det er de bedste resultater. Og det var drengevisionen også fint, men det er jo individuelt. Ja, men jeg vidste ikke, om det var individuelt holdt, hvis et dansk mesterskab. Det er individuelt, det er dig, der spiller op. Nå, det må du selv om. Men jeg tænkte bare, jeg tænkte på, at det kan vide, om du styrer på. For du synes, jeg er det ikke. Men det er jo meget godt gået at finde sølv i duble. Ja.
Og udskriver vi hofmændet til Ylva Brandt, som kommer over hende lige om lidt. De første to spiller, der skal vise af 1,50. Og på dag spiller så 30 på over 1. Og det vil sige, at jeg skal løbe de to, som vil jeg sætte ind bag Ylva Brandt om og hoppe ud i sædet ind i finalen. Kom til. Så er vi klar til at sætte døde i gang i Pindermann. Så vi skal møde dig til Jens Pindermann, og Lars Højlund kommer og går med til Pindermanns indstilling, og vi er klar til at sætte døde i gang. Thank you.
Okay, make what?